Mit navn er Christina. Mit navn er Nikolaj. Vi læser på HF for talblinden i Nyborg. Det at være talblind, det vil sige, at vi ikke har den samme forståelse for tal, som alle andre de har. Vi har problemer med sådan noget som klokken. Ja, så tager det enormt lang tid at handle, fordi jeg bruger den strategi, at jeg skriver det ned på indkøbslisten, hvad jeg skal have, og så står jeg på sag hver gang, og så taster jeg den på lommeregneren, så kan det hurtigt tage en time til halvanden time at handle. Vi kan få den rette hjælp herude, og det er vores ekstra matematiktimer. Oven i det, så har vi en super fantastisk lærer, som er rigtig god til at lære fra sig, og som har forståelse for, at vi taler på. Det er meget forskellige måder, vi lærer på, når vi taler på det mange. Der er mange forskellige måder, som de stiller det op på. Og det har jeg fundet ud af, det er noget, der hjælper mig rigtig meget. Det er, at man kan stille det op på en måde, hvorpå man også vil gøre det uden for skolen. Jeg har fundet ud af, at farver hjælper mig enormt meget, og det ved jeg også, at det gør for nogle andre på holdet. Det at have læst på HF og talblind i Nyborg, det har hjulpet mig rigtig meget. Også socialt, for det gør, at jeg kan være mere med i timerne. Jeg er begyndt at tro meget mere på mig selv, fordi vi støtter hinanden, og fordi jeg har fundet ud af, at jeg kan faktisk godt.